Ikke alene marinen kom på besøg i 1991. Efter invitation fra chefen for Gardehusarernes hesteskadron, major Michael Mentz, kom Livgardens tamburkorps for at mødes med Gardehusarernes trompetere. Det blev et festligt møde på Akseltorvet efter en fælles tur gennem byen. Der blev både spillet lystig musik og udvekslet signaler mellem de to, man kan vel næsten sige specielt kongelige regimenter. I øvrigt gik Gardehusarerne og den lokale turistforening i et bemærkelsesværdigt samarbejde, som forhåbentlig vil fortsætte i kommende sommer. I Rødmandshaven viste man nogle torsdag lidt af det program, regimentet har glimret med ved flere internationale tattoos, med både trompeter, pauke og det dristige ungarske rit. Ikke nær så villige til